Kære alle sammen, nu render skoleåret ud her på Korshøjskolen. Og sikkert år. Det er det mest ekstraordinære skoleår i mange år. Siden midt i marts har vi lukket vores skole, fjernundervist, og så i to omgange genåbnet vores skole. Først for de yngste elever og specialklasserne, og siden for de ældre elever. Vi har vasket hænder, holdt afstand og undervist udenfor til den helt store guldmedalje. Samlet set er vi kommet rigtig godt gennem coronakrisen så langt her på Korshøjskolen. Vi har et dygtigt og engageret personale, som har brugt de store udeområder til nødundervisningen. Børn og voksne har trivedes. Dagene har været fyldt med mange forskellige aktiviteter, og der har været langt færre konflikter mellem eleverne. Næste skoleår kommer der til at ske rigtig mange spændende ting på Korshøjskolen. Det har jeg nævnt i tidligere videoer. For os er det helt afgørende at være tæt på eleverne. Og derfor så afkorter vi igen skoleugen næste skoleår, så vi har flere timer med to voksne i klassen. For det har stor positiv betydning for børnenes trivsel og deres faglige indlæring. Og af samme grund har vi også ansat en lærer mere og en pædagog mere næste år, så vi simpelthen bliver flere hænder på Korshøjskolen. Jeg glæder mig rigtig meget til næste skoleår. Det håber jeg også, I gør. Men inden da skal vi holde en velsignet sommerferie. Så rigtig god sommerferie til jer alle. Vi ses.